Her om et øjeblik, så starter landstævnet i Svendborg. Det er mange år siden, det var i 94 sidst. Nu kommer landstævnet igen, og man må sige, det har taget en helt ny form den her gang. Kulturen har fået et langt stærkere aftryk, end det havde sidst. Det er helt unikt, at vi har en helt særlig, et særligt tiltag med den her gang. Et teaterstykke, et familieteaterstykke har vi med, som hedder Fjern og Rosen, som kommer til at foregå ude på prammen herude bag ved mig. Fredag aften og lørdag aften, så kommer der til at ske noget magisk, fordi der går der op imod 400 mennesker, aktører i gang. Det er lige fra barnet, gymnasten, til nogen fra skolen og til Odense Symfoniorkester og professionelle skuespillere. Herude på prammen bag ved mig kommer der til at være op imod 200 mennesker, når det går vildest for sig. Så der vil være både kor og musik og sang og dans. Vi sætter et særligt aftryk under, at teater i friluftsliv, teater i udeliv, teater sammen med symfoniorkester, sammen med mange medspillere, er med til at skabe den her helt særlige oplevelse. Kultur- og fritidsudvalget har valgt at støtte det her unikke projekt, fordi at Svendborg Kommune bærer en stærk kultur i forvejen. Vi løfter det, Svendborg kan, lave kultur på vores helt egen måde. Og Svendborg Kommune er utrolig stolte af, at vi kan være en del af det, og at vi kan bidrage til, at vi får så unik en oplevelse, og giver folk så unik en oplevelse.